Velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Daniel Hegaards til kanalen. Her har vi IC4-toget, regionaltog til Esbjerg, og det er 58.79. Med røde dør, ny logo. Og 56.79 med ny logo på. Mit navn er Daniel Hegaards til kanalen. Her fra Fredericias togstation år 2018. Nummer den er ikke også stor på navn. Vi ses i næste video. Og husk at give like.